Ja, det kan selvfølgelig ikke lade være. Jeg skal lige kigge ind i det her. Det er meget godt gået af en amatør. Ja, værsgo, klap og grin. Og vi skal lige høre, hvad han gør. Ja. Skruer jeg tændrøret ud. Men det gør ikke. Det er skruet helt i stedet. Sådan. Så prøver vi det en gang. Det kan man da godt blive træt af at stå og trække i sådan en. Nå. Det må være nogle nye pakninger til den karburator, for det vil ikke suge benzinen. Den vil ikke suge benzinen, så men noget helt andet. Vandringstænger. Det virker. Lodge. Et eller andet. Så. Men den vil ikke suge benzinen. Og sådan er det. Ja, sådan er det jo, når man er amatør. Jeg tror også, det kan ske for folk, der laver det her til hverdag, og har skilt tusindvis af motorsager. Ja, og så tog jeg benzinslangen, den hænger der. Man skal huske at sætte benzinslangen på. Ja, værsgo, klap og grin. Det var det, der var galt. Indtil videre, indtil videre, indtil videre. Så var det det, der var galt. Nu får vi at se, om det hjalp at puste dræn. Nu skruer jeg lige sammen, og så tænder jeg på kameraet igen. Ja, så er bordet efterhånden blevet smurt godt og hurtigt, så det er blevet mahogni. Eller hvad man siger. Nå, nu har jeg fået rettet på fejl. For
Fordi jeg har omstruktureret det her gaskabel lidt hernede, sådan så at det har en længere vej at gå. Før der går det direkte ned til en holder, der starter her. Går det ned her og løber på indersiden af skruen der, rundt her. Og så skulle det løbe på oversiden her. Sådan så det havde en kort vej op til her, fordi der er ikke nogen decideret holder heroppe. Det er kun yderkablets længde, der gør, at det bliver holdt der, hvor det skal. Og så sidder det løst heroppe ved karburatoren. Nu har jeg ført det udenom her, så yderkablet har en længere vandring, og det har en bedre respons med gassensat. Og så kunne det faktisk være, at jeg ikke havde sat pakningen oveni inden bag karburatoren. Det er jeg rigtig, rigtig meget sikker på, at jeg har nu. Jeg kan se, at den ligger derinde, og den ligger som den skal i begge sider. Og sat skruerne i og spændt dem. Jeg har kun lige spændt dem sådan en lille smule med skruemaskinen sådan på lidt slag, sådan så den ikke så gerne kan køre mig over, men de er til at løsning igen, meget nemt. Så nu vil jeg prøve at se, om den vil starte med det nye tændrør og luftfilter på, og ja, vi vil se, hvor meget olie den spiller ud, fordi det gør den. Og vi skal lige høre, hvad den bliver. Så tror jeg vist lige, at jeg fik kørt noget olie igennem i hvert fald. Nu kan den starte, og nu kan den køre og gå ret godt i tomgang. Ja, jeg er godt klar over, at nu er den varm, men det er da meget godt gået af en amatør, der starter med ikke at sætte benzinslangen på og sætte pakningen forkert. Og, ja.